Mikkel, jeg ved om dig, at du er rigtig glad for hunde. Ja. Og nu vil jeg bede Line Baun Danielsen om lige at lægge op til et vanvittigt godt indslag om hunde her. Ja. Parkour, det er en sport ikke kun for mennesker. Kan du lave backup? Kan du lave backup? Hver enkelt lille bevægelse betyder noget. Man kan ikke lige gå til at sige baglæns op ad stenen. Rigtig mange hunde, de ved ikke, de har en bagpart, når de kommer. De kan kun løbe eller bruge deres forpart. Ved din hund, at den har en bagpart? Det ved jeg faktisk ikke, når jeg er villig at se det her. Men altså, den må jo opdage det, når der kommer en anden hund og snuser til den og tænker, ja. Hvad foregår der? Jamen, hvad pågår der noget bagved os? Jamen, jeg synes, vi fik kørt et rimelig godt træningspas af i dag. Det er godt at få polerne på græs igen, og ikke mindst fokusere på de mere tekniske aspekter i min parkour. Og jeg synes, min reverse stone glide sidder, som den skal. Det gør min grasswalk egentlig også som min backup. Jeg er klar over, at jeg skal stramme lidt i min ladderstep. Heldigvis har jeg en kompetent træner i Mor Market, som holder mig fokuseret med godbiderne. Hun sætter simpelthen de kicks ind, der skal sættes ind på de helt rigtige tidspunkter, og jeg er super glad for, at Mor Market har hjulpet mig med at realisere min bagpart, og jeg føler mig mere og mere som en hel hund, og det hjælper helt klart i min overall parkouring.